Hej og velkommen til Hattrick. I dag har vi besøg af Oliver Bundgaard, som er spiller nede i Randers FC. Oliver, vi starter lige med de her tre hurtige. Ja. Men nu ved jeg jo, at du spiller ikke rigtig Football Manager. Nej. Så den del springer vi over. Yes. FIFA, det er du heller ikke så øvet i. Heller ikke så meget. Nej. Nej. Men da du er yngre, der ved jeg helt sikkert, der må der have været nogen, du har set op til. Eller nogle spillere, du har tænkt, de var gode. Det er det bestemt. Ja, hvem har det været, der har inspireret dig? Der er specielt Marco Reus fra Dortmund. Ja? Ja. Hvad var det ved Marco Reus, der var fedt? Altså, han er den der offensive spiller, som jeg godt kan lide, hvor han er meget flydende med bolden. Ja. Og ja, også rigtig hurtig. Ja, så er han meget afgørende også. Altså, han har et godt løb med bolden, tænker du? Ja, det. Okay. Har det sådan bestemt været Bundesligaen, du har haft øje på, eller var det bare ham som spiller? Det er bare ham som spiller. Ja. Så jeg også godt kunne lide Dortmund som hold. Ja. Hvad er det ved Dortmund, du synes, der var så fedt? Var? Det var mest dengang, hvor de havde Jürgen Klopp som træner. Ja. Hvor der er det, jeg var helt vild med deres presspil. Ja. Hvor de stormede op i modstandernes ansigter. Ja, det var all in. Ja, det var fedt. Og det var vist også et af de år, hvor de kom i Champions League-finalen. Ja. Så. Men nu er Jürgen Klopp, han er jo strøget til Liverpool. Ja. Det har ikke betydet noget for dit tilhørsforhold. Jeg er Liverpool-fan nu. Nå, det lyder godt. Jeg er Liverpool-fan. Så er vi to. Nej, det har hele tiden været. Ja. Så. Okay. Ja. Fedt. Men er der andre spillere sådan ud over ham? Du har tænkt, det der, det var helt fantastisk. Lige nu, så ser jeg meget op til Robertson. Ja. Fra Liverpool. Ja. Han er jo venstre bak. Ja. Ja. Det er han. Er det kommer vi til lidt senere i et andet indslag, hvor vi skal lave interview. Ja. Der skal vi snakke lidt om, hvad du tænker om dig selv som spiller. Ja. Det tager vi der. Ja. Men Liverpool, siger du, er også et af dine yndlingshold. Ja. Når nu vi så skal spille FIFA, for det gør vi. Ja, selvom du, selvom du siger, du er utrænet. Det er i orden, jeg tager udfordringen. Ja, det er godt. Men er det så Liverpool, du vælger? Ja, det vil jeg sige. Det vil det være. Hvis du ikke vælger det. Jamen, du får lov at vælge først, fordi at du er på besøg. Så tager jeg Liverpool. Perfekt. Det er jo sådan i den samlede stilling, at Randers FC har vundet 2. Nå. Lauenborg har vundet på straffe. Og så endda. Og det var, den tæller jo som sejr. Ja, det gør den. Så Marvin Ego vandt desværre helt overbevisende. Nå. Det nager jeg stadigvæk lidt, men det gjorde han. Ja. Men Marksen har tabt, og Bager har tabt, og Rømer har tabt. Ja. Ja, og så har vi jo haft en quiz med Rasmus Bertelsen. Han var vist ikke så vild med det der FIFA. Nej. Ja, og den tabte jeg desværre. Men, nå. Men I er bagud. Ja. Så der er lidt pres på dine skuldre. Ja, det kan jeg godt mærke. Det er i orden. Men du tager Liverpool. Ja, så tror jeg simpelthen, bare for sjov, jeg tager Southampton. Fordi der er jo et par danske spillere. Ja, det er i orden. Så må vi se, hvordan det går. Jo, god kamp, Olle. God kamp. Den bliver farlig nu. En lille frispark. Er der ikke ren bold der? Et gul kort. Ej, det er hårdt dømt, er det ikke det? Der er der spillet 10 minutter eller sådan noget. Nå. Så løber de væk alle sammen. Det er fantastisk. Så. Han kan nok ikke følge med ham der. Skal vi tage ned ad bremsen? Ah, det er godt keeper. Nej. Den går ind. Den er ikke til første med Klopp. Hold da kæft. Den er stor. Du hætter for hårdt i jorden, da. Ja, det gør jeg. Nu tager den kort. Ja. Nej. Ej, var det Firmino? Ja. Hold kæft, han er god. Ej, det er en skidt start. Det er godt sparket ind. Det var godt. Ja, tak. Så er der sted. Kom så. Redmond, han har god fart. Det har Trent al. Altså, der er altså frit fra igen. Hvad så, dommer? Han har et gul kort. Hvad siger vi? Uff. Ja. Slap du? Nej, så laver jeg sådan en der. Det var vigtigt. Ej, jeg skal slet ikke skyde der. Nu smider han jo ikke lige så hurtigt i forhånden.
Ah, nå, faktisk, nej, det gør jeg da ikke, det der. Hold nu op. Hold nu op, den skal bare losses væk. Var du god. Så er det op ad bakke. Sådan, mand. Hende er sådan på tavlen. Ja, ja. Captain. Højberg, har vi? Nysh! Hold det kæft. Ja, tak. Ej, ja. Det er vigtigt inden pausen der. Ja, det... Det skal bare væk. Satan. Ej, den er stor. Det må du simpelthen ikke gøre, det der regner alle om. Han skal bare løbe mindre. Satan da. Ej, nej. Åh, tæt på. Er det anden gang, jeg lavede den på linjen der? Nej, der er ikke den vej. Gammel tryk. Øjsh! Øj, ja. Det var noget af tordendrøn, det der. Ja. Ja, det var så. Nej, ja, nej, nej. 10 minutter før tid. Så har han vist lukket den der. Det er det, jeg også heldig, det der. Hold det her. Vi er bare for langsomt, gutter. Ja. Nej! Var det det? Yes. Satans. Tak for kampen. Altså, du var ikke, du var ikke helt utrænet. Nej. Ja, du fik reduceret. Ja. På vejen af Lange FC. Nu havde jeg også et lidt bedre hold, end du havde, så det kan du jo bruge som undskyldning. Jamen, det kommer jeg også til. Ja. Ja, det var godt, Oliver. Tak for kampen. Selv tak. Vi ses. Det gør vi.